Jamen, så vil jeg gerne anbefale folk at købe sig en PlayStation 1 og så spille Final Fantasy 7, fordi at det er simpelthen det vildeste, sådan både visuelt og musikalsk er det også bare det sindssygeste soundtrack, og så er det bare helt vildt grineren spil at spille. Sådan æstetisk, der kan jeg bare sådan forholde mig til den til spil en til en. Og jeg har det virkelig sådan, at mit liv gik sådan, jeg blev 11 år, og så fra 11 til 15 år, der er det bare Final Fantasy 7. Jeg kan ikke huske, hvad der skete de år der. Det var bare sådan, det var bare livet, altså. Så det er min anbefaling.